Også. Og ved at sørge for idéer stort set i hele kampen, og det bliver til noget landsparkeri, som for eksempel her fra Nelson Valdez over imod Robbie Santa Cruz, en aflevering fuldstændig uden adresse og uden noget som helst. Nu som en chance for Robbie Santa Cruz at gøre noget med. Så lige i øjeblikket vil jeg faktisk tro, at hvis der skulle komme en afgørelse med den her kamp i ordinær spilletid, så vil det være japanerne, der skal gøre det her. Skal I op? Og se! Hvad er der ikke gider, vi har kun en halv time tilbage. 5. Prøv at komme med og kigge. Fanden springer han ikke frem. Kor! Olha,